Så fandt du den frem. Vil du byde velkommen til vores gæst? Morten Messerschmidt, velkommen. Jo, tusind tak. Det er jo næsten alt for meget at sidde her og høre Beethovens 9. Ah, det er næsten for stærkt. Det er jo EU-hymnen, kan vi forstå. Og det er faktisk forrygt, hvis jeg må lov til at sige det, fordi Beethoven skrev sin 9. symfoni efter Schillers digt, Odern die Freude, som er hyldest til friheden. Og så EU, der båndlægger os på alle leder og kanter, tager sådan en tone. Det er helt forrygt. Nå. De har fået fredsprisen. Ja, det er godt. Vi kan lige så godt lægge os ned, Esben. Jeg ved det. Han ved mere om EU-hymnen end os. Jeg vidste ikke engang, det var Beethoven. Jeg vidste bare, det var EU-hymnen. Han var fuldstændig døv, da han skrev den. Vidste du det? Nej, men jeg vidste godt, han var døv. De sidste 4-5 af sine symfonier i total døvhed. Det mener også lidt om EU. Ja. Jamen, lad os kalde det Monte Carlos uundgåelige for et kort øjeblik. Den er kun 2,5 minutter, det klip, vi har for diskoteket, så vi spiller den igen lige om lidt. Ja. Morten, først og fremmest, hvorfor er du ikke i Bruxelles? Men det er fordi, jeg prøver også at passe mit arbejde her i Danmark. Jeg er jo faktisk 1 eller 2 dage om ugen, der er i Folketinget, hvor jeg har mit kontor og sådan, så jeg prøver at dele sol og vind lige mellem Danmark og Bruxelles. Ja, vi så jo på Twitter i går, at du var inde forbi Christiansborg. Ja, præcis. Du var lige med i demonstrationen. Ja, jeg tænkte, jeg ville lige kigge forbi, når de gode folk der kom på banen for at melde et budskab til regeringen. Ja, jeg så jo en af vores store helte, politiske analytikere, Jens Ringberg. Han skrev noget rigtig sjovt på Facebook i aftes. Han skrev, at han mindes tiden i 2006, hvor Anders Fogh Rasmussen stod og var ret træt af de politiske ballademager. Ja. Kan vide, om Helle havde samme fornemmelse i går. Ja. Det synes jeg var en god lille, skal vi kalde det et resonemang? Det havde hun nok. Ja. Morten, hvordan har du det med alt det her SU-bækspark? Det er jo ikke noget, I sidder og bakser med nede i EU. Nej, det er det ikke, men jeg kan jo godt forstå, at mange af de studerende er skuffede og overraskede, ikke? Altså, det er ikke mere end 1,5 år siden, vi havde en valgkamp, hvor vi fik at vide, at vi kunne finansiere hele velfærdsstaten med bare at arbejde 12 timer mere om dagen, og så behøvede vi ikke at skære ned på hverken dagpenge eller efterløn eller SU eller hvad det var. Og siden har regeringen jo nærmest dag for dag meldt den ene reform ud efter den anden, så jeg kan godt forstå, at folk er skuffede. Men virker det? Vi får nye tog nu. Det er vi jo ret om. De har lige fundet 27 milliarder, vi ikke vidste, vi overhovedet havde et sted. Ja, det er et privilegie, ikke, at have det på den måde. Flyv til sig eller en eller anden konto, hvor der står 27 milliarder. Ja, altså, jeg ved ikke, om det kommer til at virke i forhold til togene. Det har jeg ikke nogen forudsætninger for. Men jeg tror, det er rigtigt nok set, at man skal reformere på nogle områder af velfærdssamfundet, for ligesom at fremtidssikre det. Men jeg synes bare, det er vigtigt, at hvis man laver reformer og gerne vil have befolkningen til at bakke op omkring dem, så må man også sige det før et valg og fortælle klart, hvad det er, projektet handler om, i stedet for at stikke folk blå i øjnene. Morten, vi havde jo faktisk vi havde hul igennem til en af dine partifæller her tidligere i programmet. Jørn Dohrmann. Glimrende mand fra det sønderjyske. Ja. Miljøordfører, og nu også ulveordfører. Vi har beskæftiget os ret meget med de her ulve, de er kommet fra Polen. Er der mere end én? Der er par stykker, og der kommer faktisk meldinger fra folk rundt omkring. Især i Jylland. Det er jo åbenbart kun i Jylland. De kan ikke komme over broen. De har ikke brobis. Men han mener, at de skal puttes tilbage i Knuthenborg Safari Park. Ja, og hvor det ellers er. Det er livsfarligt, især for skovbørnehaverne. Og det er jo sådan, at det kan er man ikke skille de to ting ad? Måske sige ulve et sted, og så skovbørn. Jamen, det tror jeg faktisk i udgangspunktet ville være fornuftigt. Det tror jeg også, de fleste andre lande håndterer udmærket. Jo, men han er bekymret, og han er jo også irriteret, fordi at det er jo, og det er jeg sikker på igen, du ved, det er jo en EU-lov, der gør, at man ikke må skyde ulvene. De er fredet. Ja. Og så spørger man jo meget nærliggende, nu er du jo sikkert i Bruxelles inden for et par dage. Er det her noget, der skal tages med videre? Har du fået en besked fra Jørgen om, gør noget ved det. Jeg har faktisk ikke fortalt med mig om det nu, men eftersom der er mange lande, der har ingen ulve, og mange lande, der har mange ulve osv., så har jeg sådan lidt mærkeligt med, at man skal prøve at harmonisere det. Altså, man kan sige, at ulvevirkeligheden er jo forskellig, om man står i Portugal eller i Finland, ikke? Jo. Så er det ikke sådan lidt mærkeligt, at landene ikke selv må håndtere deres ulve. Den er fredet. EU har sagt, man må ikke skyde den. I rører ikke den ulve. Vi er jo både begejstrede over, at der egentlig er noget farligt i den danske fauna. Udover grævlingen og hukkormen. Vi har prøvet at være kugler. Er grævlingen farlig? Ja, den har skarpe kløer. Men hukkormen er jo ikke Esben blev bidt af en hukkorm engang. Altså, der sker ikke noget. Den er ikke så farlig som en ulv. Det synes jeg ikke, man skal tale faren med naturen ned ved de der skovbørnehaver, skal vi stadig tænke på. Ikke? Hvis nu jeres lytterskarpe står en masse børn, så tænker nu går vi ud og rører ved hukkormene. Jamen, det er faktisk nærliggende, fordi vi har jo mange unge forældre. Ja. Det er jo lige dem, vi rammer, Esben. Jamen, det er også rigtigt. Enlige mødre og sådan noget. Også det. Og så er vi tilbage ved SU'en, fordi hvis de begynder at skære ned også på de SU-ydelser, der handler om, at folk skal komme ud af, kan man sige, de sociale problemer, de mange enlige møder osv., har jo faktisk brug for en håndsrækning for det at komme videre, så er det jo ikke bare et valgløfte, så er det jo direkte asocialt.
Så du ville ikke have scoret i SU'en, hvis der var, skal vi sige, det bare var dig og ingen andre end Christiansborg? Så har du sagt, den hvis det bare var dig, Morten. Jeg får jo ikke SU. Altså, det altså, nej. Jeg synes, man skal målrette SU'en, sådan at det er dem, der ligesom er i en svær situation, der får pengene. Jeg synes, det er fair nok at sige, at folk, der sådan set har et overskud i forvejen, at de må levere lidt. Men det, der er det vigtige, og det er uanset, hvad man gør, det er, at man skal være ærlig omkring tingene. Altså, man skal sige, hvad det er, man gerne vil, og så gå til valg på det med åben pande. Men det er jo også let for dig, Morten, fordi du hader jo EU. Det er jo så let. Der er jo mange, der skal fake en begejstring for EU i de her dage. Det er jo let at være ærlig, når man bare ikke kan lide det. Det er da også let at være ærlig i forhold til, når man godt kan lide. Der er masser af ting, jeg godt kan lide. Og det siger jeg da også åbenlyst. Jeg er for eksempel helt vild med Monte Carlo-drengene. Det har jeg aldrig lagt skjul på Twitter eller Facebook eller noget. Ej, du er aktiv på sociale medier. Magnus Heunicke har blandet sig. Det er en fest i sig selv. Der er noget til weekend. Man burde sætte ud af sit privatliv og gå ind på Twitter. Således fik vi også koblet ulve, SU-reform og Magnus Heunicke og sociale medier ind på 4 minutter. Så er der weekend. Morten, tusind tak, fordi du lige havde tid til at komme forbi til en meget ufokuseret weekendsnak. Hils i Bruxelles. Det skal jeg gøre. Morten Lykkegaard. Kan du ikke sende ham tilbage snart? Kommer ikke snart hjem begge to? Har I brug for ham på Danmarks Radio? De to mest velklædte politikere i det her land. Ja, og man ser aldrig ham. Han laver faktisk udmærket sådan nogle små video-hilsner, som ligger på Facebook. Det kan du prøve at gå ind og tjekke. Jeg har været med et par af dem. Okay, det går vi ind og gør. Ja. Og så beder ham om at komme på Twitter. Det er sjovere. Jeg beder ham. Tak, Morten. God weekend. God weekend. Hej med jer.